Hej vloggen. Jeg var sådan, gik og følte, at jeg havde lyst til at vlogge i dag, men var sådan, ej, jeg vlogger i morgen i stedet for. Men helt ærligt, så ved jeg ikke, hvorfor at jeg skulle vente med at vlogge til i morgen, når jeg har lyst til at gøre det i dag. Vi starter med, at jeg allerede har afleveret Viola i vuggestue, har siddet og lavet lidt studie, og lige nu skal jeg udenfor og ordne noget have. Men sådan, jeg havde bare lyst til at vlogge, og så synes jeg, det er dumt ikke at gøre det. Så jeg har lige sat en tøjvask over, og ved at vaske min ansigt. Altså, I får mig virkelig lige midt i, hvad jeg er i gang med. Men det tænker jeg også kan et eller andet. Der er brummen i baggrunden fra vaskemaskinen. That's the life. Jeg skal lige have noget serum på. Jeg har næsten brugt min Rode serum herop. Det er lidt ærgerligt, fordi den er meget god og meget svær at få fat i. Nu tager jeg lige den på, inden jeg tager noget solcreme på, fordi solen skinner, og jeg føler, at det vil blive forår. Jeg har virkelig manglet, at det skulle blive forår. Ikke glem solcreme, vennerne. Det er i hvert fald vigtigt at have en eller anden form for solcreme på, når man skal ud i det her vejr. Den her forårssol giver mig bare så meget lyst til at få terrassen gjort klar til, at det er forår. Og det er den bare ikke lige nu, fordi den er fuld af ukrudt, og det har været sådan et projekt, der har taget lang tid, og stadig tager lang tid. Så jeg tænker lige at skifte til noget andet tøj. Og jeg er så typen, der ikke er særlig aktiv. Så jeg tror, jeg tager træningstøj på, og så ligner jeg virkelig en, der skal ud og lave hårdt arbejde, og så skal jeg bare ud og luge ukrudt og fjerne mos. Nu skifter jeg lige en gang. Bum! Så ligner man rigtig en, der skulle ud og løbe en tur. Men i realiteten skal jeg bare ud og ordne have. Vi er allerede nået et godt stykke med det her, som I måske kan fornemme her. Så ligner det også, at man har fjernet lidt mos i forhold til her. Og hernede var der mega meget græs. Sådan langt græs. Jeg kan lige vise jer et sted, vi også mangler, så I måske kan se the reference. Der er sygt meget græs hele vejen hernede. Og sådan lidt af det så der også ud her. Så vi er kommet et langt stykke, men noget af græsset er begyndt at titte frem igen, hvilket er ret irriterende, så det overvejer jeg lige, om jeg skal bruge sådan et brænder, vi har, så vi måske kan få det væk. Vi bliver blændet af solen. Men vi er i hvert fald klart kommet et stykke, men altså det tager lidt tid, fordi at vi har prøvet at gøre det, mens Viola var hjemme og lidt på skift og lidt med hende herude. Men det er lidt svært at underholde hende herude, så sådan, det bliver gjort i etapper. Men nu er vejret simpelthen så dejligt i dag, og jeg mangler at få svar fra min vejleder i min bachelor, før jeg kan komme videre med den. Jeg har redigeret den vlog, der skal ud i næste video. Og har også lavet thumbnail til den og sådan noget. Så sådan, nu tænker jeg, nu tager jeg bare lige fordelen af det gode vejr at være selvstændig. At jeg kan gøre det her nu, og så kan jeg arbejde og lave bachelor, når Viola sover. Fordi jeg vil gerne have de der forårsmøbler frem, så man kan sidde og nyde den her solskin, som forhåbentlig er kommet for at blive. Det siger vejrudsigt, nu må det bare ikke helt nærmest, men jeg synes, den skal blive. Så skal jeg lige have mine handsker her. Sådan nogle fine Mariehøne havehandsker. Og så er der mit morvåben her. Det her, det er den bedste i verden til at fjerne mos med. Så finder jeg lige brænderen senere, tænker jeg, når jeg ikke lige gider at sidde på hook mere. På med handsken og i gang, tænker jeg. Jeg ville egentlig ønske, at jeg havde fået høretelefoner med, så jeg sådan kunne høre podcast eller sådan noget imens, men dem glemte jeg ovenpå. Jeg har fået selskab af min egen lille læsemus. Han er i gang med at brænde græs. Jeg tænker folk nok, hvor flammer nu? Jamen, det her er simpelthen elektrisk ukrudtsbrænder. Mm-hmm. Det er meget hyggeligt lige at have dig på besøg her i haven. Ja. Jeg kan ikke se en skid. Nå, men hvis du brænder lidt græs og ukrudt af her i det her område, så går jeg videre med mit mos. Vi har fjernet græs der allerede en gang, og nu kommer det op igen. Måske siger det, vi lidt langsomt til projektet, eller også vokser græs bare hurtigt. Jeg håber det sidste. Men man kan tydeligt se forskel allerede. Jeg kan lige sætte billeder af, hvordan det så ud før. Så kan man virkelig se, der er sket noget. Håber jeg. Og til alle jer, der måske siger, ej, hvorfor bruger jeg ikke bare en højtryksrenser eller noget andet? Det har vi prøvet, det virkede ikke. Det er godt, at vi gjorde det forkert, men nu bliver det med håndkraft. Når solen forsvandt, og det gjorde så også min energi til at fortsætte. Om man kan se, jeg har gjort noget? Det er jeg ikke helt sikker på. Sådan, jeg ved ikke, hvordan det så ud før. Jeg kan selv se, der er sket noget. Men nu tror jeg, jeg skal have noget frokost og lave noget andet. Men vi er virkelig godt på vej, og jeg glæder mig så meget til, at vi kan få vores lounge-shirt derhen igen. Det sidder nemlig bare her og fylder. Nu skinner solen selvfølgelig igen, efter jeg er gået ind. Jeg faldt ned i TikTok-hul, fordi jeg ledte efter en lyd, og så har jeg bare kigget på TikTok alt for længe. Så nu er jeg møgsulten, men jeg tror, jeg skal spise noget kalkunspejpølse. Og så må jeg jo tage noget på brødet fra fryseren. Det handler en tid på nemlig, men det har vi ikke lige fået gjort endnu. Det kommer først i morgen. Vores køleskab er tom. Ja, fordi der er klar til at komme lige meget i morgen, og jeg har ryddet op. Jeg skal have en god gang med restet lov. Skal jeg også bede om. Og hvor er remoulade? Stens faktisk papir, hvor du tager op. Nej, jeg skal til at spørge Google. Nej, så gør det. Plat eller krone? Jeg har krone i dag. Hey, slå plat eller krone? Den landede på plat. Så dig, der gør det. Nej. Jo! Du sagde, du var plat. Jeg sagde, jeg har krone, og det har jeg video proof of, og det er dig, der gør det i dag. Haha. Haha, hvor er du barnlig, det skal bare gøres jo. Hvorfor lader vi bare køleskabet stå op, mindre? Tror du, jeg bor der? Du er så usjov, når du filmer. Ej, undskyld. Du er faktisk usjov altid. Tak. Hvad er sådan nedmarker? Det skal du da også. Kommer. Vi elsker rent faktisk hinanden. Gør vi det? Ja, vi gør. Det er ikke bare sådan et bofællesskab, vi har startet her. Må jeg få noget mad nu?
Laver du også med? Ja. Vi skal ikke drille hinanden så meget, når vi filmer. Folk de tror vildt, at vi hader hinanden sikkert. Det gør vi ikke. Nej. Må man ikke godt have lidt kærlige drillerier? Jo, det må man gerne. Men man må også gerne have lidt kærlige support. Det er jo ikke fordi, jeg pranker dig med et eller andet og hælder isvand ud over din seng eller et eller andet. Klokken er faktisk også allerede blevet 1. Altså, jeg forstår ikke, hvordan dagen flyver. Sådan virus skal hentes om 2 timer eller sådan noget, og jeg føler stadig, der er meget, jeg skal nå. Som sagt tidligere, vendte jeg stadig på svar for min bachelorvejleder, så jeg føler, jeg er... Hold op. Jeg føler mig håbløst bagud med den bacheloren, selvom det er nok ikke, jeg har skrevet 2,5 side. Men derfor vil jeg stadig gerne bare i gang med at skrive mere, fordi jeg ved jo aldrig, hvornår Vio er syg. Jeg har lige sat mig op på Violas værelse, for at Niklas kunne få en lille smule arbejdsro, for jeg har nemlig en hel liste af ting, som jeg faktisk rigtig gerne har ville snakke om længe, fordi det har været meget efterspurgt. Jeg håber ikke, det her vindue i baggrunden er generende. Der er nemlig rigtig, rigtig mange, der har spurgt, hvordan jeg får det til at gå op med at være studerende og mor, og generelt det her med, hvordan det er at få et barn, mens man er under studie. Og det har jeg sådan haft spurgt om på Instagram, og tænkte, skulle jeg lige lave en lille catch-up om, hvor jeg fortæller om det her, men jeg har bare glemt det. Men nu er tiden kommet. Jeg har lavet nemlig en spørgerunde på min Instagram, hvor man kunne stille nogle spørgsmål til det her, og der har jeg så kogt sådan de mest stillede spørgsmål ned til nogle emner, som jeg lige hurtigt vil vinde. Det man generelt skal vide, det er, at der er forskel fra studie til studie. Der er mit studie et studie, som er meget selvstudie. Det er altså meget ens eget ansvar at få læst. Man har ikke så mange forelæsningstimer. Jeg er måske på studiet sådan noget 13-14 timer om ugen, og det har det altid været. Det kan ændre sig lidt nu, når jeg skal på kandidaten. Jeg kan kun tale for bachelordelen, og den burde jeg sådan have rimelig godt styr på, men der har det aldrig været, der har været så mange timer. Det har været 2 fag eller sådan noget, hvor der har været mødepligt, og derfor er det også meget forskelligt, hvordan at de forskellige fag vil være at have. Det, der så har været lidt ulempe med mit fag, det er, at tingene aldrig har været så skemalagt. Niklas ved, at han skal afsted hver mandag, tirsdag, fredag, hvor mig, så kan det være 4 gange på en uge, 1 gang på en uge, helt random tidspunkter og random days. Så det kan være lidt svært at planlægge. Så det skal man jo også vide, at jeg kan ikke sige noget universelt for alle studier, men jeg kan sige noget ud fra mit eget studie, og hvordan det har været for mig. Der er rigtig mange, der spørger, om man så har tid til at læse og lave lektier. Og man har sådan den samme mulighed for fordybelse. Og selvfølgelig har man ikke den samme mulighed for det, som man havde før. Fordi at før kunne jeg jo godt finde på at sidde og læse en eftermiddag, eller en hel weekend, eller et eller andet. Men det er der jo slet ikke tid til mere, fordi der er jo en, der har brug for min opmærksomhed. Og hun er også syg, og hun er også herhjemme, og det skal hun jo også være, og det er jo glad for, jeg har selv valgt at få hende, og elsker hende over alt på jorden, så derfor er der bare ikke samme tid til det mere. Så jeg tror i hvert fald, man skal indstille sig på, at man ikke bliver den der stræber, der har læst alt, ved alt. Det skal ikke siges som, at mit fag ikke er min interesse, fordi jeg elsker psykologi, det er det, jeg læser, hvis jeg ikke fik det sagt, men jeg får ikke læst alt, for det er ikke min interesse, og jeg kan ikke nå det. Så jeg føler, jeg får læst det, som giver mening. Jeg er også en rigtig god interesselæser, altså at jeg læser det, der er i min interesse, eller det, som jeg har brug for at vide i forhold til eksamen. Og derfor er det også lidt nogle spidsbelastnings perioder, når man er omkring en eksamen. Når man skal have læst lidt op, så er det også lidt sværere og lidt hårdere, fordi at man skal dedikere lidt mere tid til det for at komme ind i noget stof. Men igen, så synes jeg bare, det opvejer det, som er, at man har så meget tid. Det med, at mit studie ikke har mødepligt på særlig mange fag og ikke har særlig mange timer, gør, at jeg kan være rigtig fleksibel. Hvis Viola er syg, så kan jeg godt skippe en forelæsning uden at det gør noget. Det kan selvfølgelig være træls, hvis det er en forelæsning, som jeg virkelig havde glædet mig til, eller noget, jeg synes var super interessant, og så er det bare ærgerligt, så må jeg læse lidt ekstra op på emnet. Det er i hvert fald glad for at have den her fleksibilitet, at der ikke står en arbejdsgiver og puster mig i nakken og siger, nu skal du bare møde op på arbejde, og du har kun én barnets første sygedag. Her kan jeg jo i princippet holde så mange barnets første sygedage, jeg vil, mens jeg studerer. Man kan så sige, at jeg har mit arbejde ved siden af, som er at lave YouTube og Instagram og TikTok og sådan noget, og det kan jo være lidt svært at holde det ved lige, og det, jeg kan ikke tale, hvordan det er at have en chef ved siden af og også på studie. Det kan være lidt hårdt, at jeg ikke kan nå de ting, men så må jeg bare arbejde hårdere andre tidspunkter, eller arbejde om aftenen, når hun sover, eller i hendes lur, hvis hun er hjemme, eller i weekenden, eller lignende. Så jeg tror bare, det handler om at indstille meget på, at man arbejder og er meget effektiv og får noget, hvad man skal, når barnet ikke er til stede, men at man selvfølgelig også husker at holde fri og holde nogle pauser, fordi det har man også brug for, så man ikke bare læser og arbejder sig selv helt færdig. Der var en del, der spurgte, hvordan det var at starte på ny årgang, og det var jo fordi, at jeg var gravid midt under det hele, og for mig gjorde det ikke så meget. Jeg tror, det kommer an på, hvor sådan dybt socialt inde i en årgang man er, fordi man kan jo næsten ikke gå på et studie og være gravid og få et barn, uden at man skal skifte årgang. For mig synes jeg ikke, det gjorde noget. Jeg synes, jeg har fået en fin ny gruppe, som jeg snakker med. De første gange var måske lidt mærkeligt, fordi jeg lige skulle finde min plads og finde nogen at snakke med. Men når man ikke er så meget på studiet, så gør det heller ikke så meget, for mig i hvert fald personligt, om man kender alle eller har nogen, man snakker dybt med. Fordi jeg har veninder uden for studiet, som jeg heller ikke føler, jeg ser nok. Og så er det også bare tit, hvis der er nogle gruppeopgaver, så får man bare stillet en gruppe, og så lærer man nogen at kende den vej. Og det har egentlig været helt fint også for mig, synes jeg. Det er i hvert fald ikke noget, jeg synes, man skal lade sig skræmme af.
af. Økonomisk ved jeg ikke, om jeg er det bedste eksempel i og med, at jeg har det her arbejde ved siden af. Men der er nogle forskellige ting, man kan søge om, med noget med forsørgertillæg og nedsat vuggestue, pris, plads og alle mulige forskellige ting, som afhænger af ens individuelle økonomi. Det er jo ikke en økonomisk god beslutning at være studerende, mens man har et barn, for det er dyrt at have børn, og det er ikke særlig mange penge, man får i SU. Altså, det er en helt fin SU, der er ikke noget klager om, men i forhold til, at man har et barn, er det ikke mange penge. Men vi får det til at løbe rundt og ved godt, at vi ikke har den helt store økonomi lige nu, men det er jo ikke, fordi det bliver ved med at være sådan, studietiden er en kort tid. Jeg vægter friheden højere, end jeg vægter økonomien. Økonomien er ikke god lige nu, men vi har, hvad vi har brug for. Og at vi begge to går på studie, er jo bare dejligt, fordi vi begge to har fleksibiliteten og kan cover lidt op for hinanden og sige, okay, du var til en forelæsning i går, jeg tager til en i dag, hvis hun er syg for eksempel. Så det synes jeg egentlig bare har været rart. Jeg var cirka halvvejs i studiet, da at jeg blev gravid med Viola. Og der vil jeg sige, at det hårdeste for mig var faktisk at være gravid under studiet, fordi der var mange ting, jeg ikke kunne være til. Der er et helt fag, hvor jeg slet ikke har mødt op, hvor jeg bare afleveret en eksamen og bare tænkte, det bliver jeg bare nødt til at gøre på den måde. Der er et fag, jeg har taget på et senere tidspunkt, mens jeg var på barsel med Viola, hvor Niklas også var hjemme, fordi at der blev jeg nødt til at tage det fag, fordi jeg ikke kunne, da jeg var for dårlig, da jeg var gravid. Så det har helt klart været det sværeste for mig, det der med at være gravid på studiet. Men nogen har det jo godt under graviditeten. Det er meget forskelligt med, hvornår det giver mening også og sådan noget. Fordi nogle uddannelser kører i semestre, andre kører i moduler, mine de kører i moduler, så sådan, det har været lidt nemmere at hoppe til og fra fag, end hvis man har et helt semester. Barselsreglerne er ændret siden, at vi fik Viola. Jeg mener, at moren har 9 måneder, og faren har 9 måneder, hvis det er, at man begge to studerer. Og ellers har den studerende 9 måneder, hvor man altså bare får SU, mens man er hjemme. Og der gjorde vi rigtig god nytte af, at Niklas havde et fuldtidsarbejde, og jeg jo var studerende, så jeg tog barsel fra studiet, og brugte jo så ikke en lønmodtager barsel, fordi at jeg ikke tog barsel fra mit arbejde. Så Niklas kunne få alt det barsel, vi ikke brugte sådan på lønmodtagerbasis, hvor jeg kunne få min barsel fra studiet. Det er nemlig ikke noget, der konflikter med hinanden. Det er et helt andet system. Det synes vi gav rigtig god mening. Det gjorde, at vi havde en rigtig lang barsel og rigtig meget tid sammen også på barsel, og det var helt genialt for os. Jeg ved, at man kan gøre noget med, at man kombinerer nogle klip, så man kan få dobbelt klip, hvis man studerer, men sådan, det er meget teknisk og ikke noget, jeg vil gå for meget ind i, for det er ikke noget, jeg ved særlig meget om, men jeg synes, barselsforholdene er rigtig, rigtig fine på studiet. Jeg synes også, det er fint, de har gjort noget erfaring og skal få 9 måneders barsel. Og hvordan man kan dele op og sådan noget, igen teknisk, jeg ved det ikke, men jeg synes, der er fine forhold for det. Et spørgsmål, vi måske næsten kan wrap it up med, det er, vil jeg have gjort det anderledes? Og nej, det vil jeg ikke. Jeg synes, det har været helt fantastisk og helt vildt dejligt. Jeg har ikke noget imod, at min uddannelse tager lidt længere tid, fordi jeg har været væk. Altså, jeg synes, det er helt fint. Jeg har savnet mit fag og var glad for at komme tilbage, og synes stadig, at min uddannelse er fed, og synes bare, det er så dejligt at have den her mulighed for at kunne være der for hende, hvis hun for eksempel er syg, og også have muligheden for at kunne aflevere hende sent og give hende tidlige dage, for det synes jeg er noget, vi gør rigtig tit. Det synes jeg bare tit er noget, jeg hører om, at man er presset med. Så jeg synes helt klart, at fordelene overvejer ulemperne. Altså, ulemperne er jo, at man har det lidt stramt økonomisk potentielt, og at man ikke kan være lige så engageret i sit studie, og at man også nogle gange glipper nogle ting på studiet, og at man skal skifte årgang, når man er gravid og på barsel. Det må være de store ulemper, men jeg synes bare, at hele fleksibiliteten i at være studerende for mig vægter bare så meget højere, for jeg har bare så meget mulighed for at have meget mere tid med hende og ikke have ondt i maven, hvis hun er syg, og kan tage hende syg en hel uge, hvis det er det, hun har brug for. Og så arbejder jeg og læser på andre tidspunkter. Tager jo stadig min uddannelse lige så stille. Men nu har jeg snakket rigtig, rigtig længe, kan jeg se her. Jeg håber, jeg er kommet ind på sådan noget, som mange har været interesseret i at høre om. Ellers må I endelig skrive en besked eller en kommentar, så kan det være, at jeg lige skal følge op på noget. Men nu tror jeg, vi skal videre i teksten. Rigtig dejlig lyd, den der kogemaskine, skulle jeg til at sige. Hvad hedder det? Elkedet laver. Jeg drikker jo ikke kaffe, men jeg er obsessed med chai latte, og Niklas købte den her til mig i fødselsdagsgave, som jeg tror, vi skal investere en stor bøtte af. Vi har en stor bøtte af en anden derovre et eller andet sted. Den er både koffeinfri og sukkerfri, og det er perfekt for mig, fordi jeg er ikke så god til koffein, så nogle gange får jeg det lidt weird af det med koffein i, og så synes jeg også bare, det er dejligt med en sukkerfri. Så jeg tror, jeg laver en ischai og en varm til Niklas. Jeg bruger den her mælkeskummer til at sådan opløse, hvad hedder det, mælkeklumperne, for det kan nogle gange være lidt svært at få væk. Sagde jeg mælkeklumperne, jeg mente chai latte pulveret. Jesus. Tror du, vi har nogen isterninger? Så bliver det bare lunken chai til mig. Prøv lige at skumme den her op, se om den kan det. Jeg elsker nemlig sådan noget skum. Okay, der kommer relativt meget. Okay, det her det bliver en skumlatte. Skummer vi lige Niklas' mælk også. Godt.
Cute, cute. Det der med latte art, det kører vi ikke lige her i butikken i dag. Eller sådan generelt, jeg kan ikke finde ud af det. Og så har vi den hemmelige ingrediens her. Kanel. Det smadrer så lidt af skummen, ikke? Men det giver rigtig god smag. Og tada, så der varm chai. Lunken chai. Så er det taste test. Smager godt, men... men kunne virkelig godt lige bruge nogle isterninger for at være lidt koldere. Men okay, den er virkelig lunken, men den smager godt. Skål. Er den god? Mm. Forleden var vi i IKEA. Og vi købte gardiner, fordi vi synes, Viola er lidt svær for til at sove om aftenen. Lidt af en underdrivelse. Jo, men der bliver også bare hurtigt lyst. Ja, der er hurtigt lyst, så vi har købt gardiner, tror vi. Nu må vi se, om vi kan finde ud af at montere dem, eller om det ikke bliver in this episode of our life. Men vi går op og prøver. Jeg har købt et fint gardin her i sådan en smuk beige farve. Og nogle knopper til en gardinstang og nogle beslag og en stang. Vi så en video med en dude på IKEA, der bare borede med en skruetrækker, eller skruede med en skruetrækker ind i væggen. Har vi overhovedet taget en skruetrækker med? Bro, har du det? Ej, hvor er du? Wow, hvor er du god! IQ 5000. Nå, lad os se, om vi kan finde ud af det. Jeg ved ikke, om det er, fordi den ligger ude i regn, at det er blevet så rustet. Jo, det er det. Du glemte den sådan natten over. Vi er simpelthen så dumme med det. Så elendige. Nå, lad os hænge din stang op, ikke? Okay, spørgsmål. Er det kun mig, der synes, den her ser gigantoenormus ud i forhold til vores... Skal vi lige prøve at holde den op? Prøv lige at tage en side her. Skulle den ikke også? Jo, men nu er bare i tvivl om, den er for lang, eller om det er bare mit øje, der bedrager. Det er mit øje, der bedrager. Den skal nemlig være lidt længere, så det er fint. Mit syn bedragede lige. Jeg troede, den var for lang. Og prøv at se godt. De smukke knopper her. Ja, vi købte nogle smukke knopper, som kan komme udenpå. De var lidt dyrere end de andre knopper, men jeg synes, de her de var mere cute end de andre, man they kunne få. They are so beautiful. De er meget pænere end de andre, man kunne få, synes jeg. Det var bare sådan en metal-dimsedut. Jeg synes, de er smukke. Det er lidt en blomst. Ja, det kan jeg godt lide. Nå, lad os get to work. Tak, hvor du sød. Åh, tak. Må jeg foreslå noget? Ja. Vi åbner vinduerne, så tager vi dronen. Det er fordi, du filmer det derfra nu. Vil du ikke også have det fra en anden vinkel? Jo, ej, rigtig god idé. Ved du hvad, det bliver lige en anden dag, når vi har et barn, vi skal hente med time. De her beslag, dem synes du da ikke er. Ja. Det var dem, bro bare fyrede i væggen, så var det nothing. Fordi jeg tænker, at man skal bruge en boremaskine, og det har vi ikke. Han målte op. Nå ja. I forhold til, ja, hvor højt op det skulle være. Ja. Prøv på nettet, de siger, den er dårlig. Gardinet? Nej, brugsvirken. Det er den også. Men vi skal have tre op af dem, så det er jo dejligt. Jeg synes, vi skal gå så højt op, vi kan, fordi at så skal vi klippe mindre gardiner. Ja, du skal bare lige tænke på, at vi har lige den her lidt tættere på. Ah ja. Hvad skruer man skruen på først? Ja, det gør han. Nej, gjorde det ikke. Jo, han gjorde. Gjorde han det? Ja. Det er noget andet end vores, er det ikke det? Fuck, hvor dejligt. Hvad pokker er det her, vi har så? Der skal to i den her. Men er der ikke nogen skruer med i lortet? Har du fjernet skruerne? Nej. Så er der ikke nogen skruer med. Er der ikke skruer med? Jesus Kristus, var det irriterende. Så ja, vi kom ikke meget længere end det her over et hul i væggen. Fordi manden i IKEA-videoen kunne godt bare lige bruge en skruetrækker ind i væggen og tullelut, så hænge gardinen op. Men det kunne vi altså ikke. Skruen gad ikke komme nogen vej. Og vi har ikke nogen skruemaskine, så det må vi låne af min mor og far, når de er kommet hjem på ferie. Så stay tuned for gardinet. Jeg ville virkelig ønske, vi havde fået det op at hænge i dag, men det bliver det simpelthen ikke til. Jeg havde glemt det ovenpå, men nu har jeg fundet jer igen. Men klokken er blevet hentet ved juletid, så det vil jeg lige gøre. Jeg tror også, vi skal ud og hente en pakke og sende en pakke og sådan lidt. Men jeg skal i hvert fald køre afsted. Så hende nu. Nu har jeg hentet Viola, og hvad skal vi nu? Far. Skal vi hjem til far? Nej. Nej. Vi skal nemlig lige hente pakke, ikke? Jeg vil gerne hjem og lege med klodser. Vil du gerne hjem og lege med klodser? Jeg vil lege med valen. Lege med valen også? Ja. Det kan vi godt. Vi skal bare lige hurtigt ud og hente en pakke og aflevere en pakke først, okay? Så jeg havde glemt jer ude i bilen. Den går jo ikke. Nu er der lige en helikopter, der synes, den skal flyve her. Den må selvfølgelig gerne være der. Nu når jeg går her på terrassen, så ser det bare sygt godt ud. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se, men den er virkelig snart ved at være klar til at være færdig. Så det var så godt, at jeg lige tog en tørn mere i dag. Skal mor smage lidt yoghurt? Yoghurt, far. Okay. Kun far? Far drikker yoghurt, men jeg har drukket. Må mor også få noget at spise? Nej. Far har drukket den. Kan du lægge den tilbage igen? Nej. Må mor smage yoghurt? Ja. Hvad skal jeg gøre med den? Tak. Skal jeg drikke den? Er det? Tak. Jeg er sulten. Er du sulten? Jeg er sulten. Så kommer der bare lige sådan en rottehale ind i kameraet. Hvad skal jeg have at spise? Kage. Skal jeg have noget kage? Spise. Tak. Skal vi have pizza i dag? Det ja, har vi til. Det skal vi nemlig. Hvad skal vi nu? Flyve med drone. Flyve med drone? Jeg tror ikke. Udenfor. Vi går udenfor, fordi jeg føler, jeg er så tæt på at være i mål med terrassen. Altså den her del af den i hvert fald. At jeg virkelig godt bare lige kunne komme ud og gøre det lidt. Og derfor tager jeg Viola og Niklas med ud. Og så flyver I med drone. Ja. Så kan du filme nogle smukke klip til min video her jo.
Jeg er ved at lave pizza. Jeg har lige smidt nogle pizzasnegles violer i, ovnen. Og jeg vil bare lige komme med et godt tip. Den her skinke, det er den absolutte bedste skinke i hele verden. Jeg er ikke skinkefan, men jeg synes, den her decideret smager godt. Den er købt i Netto, og den er virkelig bare vanvittig god, synes jeg. Så det er det, vi gør, og vi laver det med de her sådan færdige surdejsbund, for det går lidt chip. Jeg ved ikke, om I kan se, men der er i hvert fald nogle pizzasnegle derinde til hende, fordi det tænker jeg var lidt nemmere. Jeg synes i hvert fald, det er genialt at have nogle pizzasnegle på frost, så vi bare lige kan tage den i mikroen, når vi skal nogle steder, og der er kun sådan noget en tilbage. Så når vi gerne har fået pizzakugle, lige så godt få pizzasnegle, så kan vi fylde fryseren med det. Lille tip også. Og så var der altså bare pizza. Woohoo! Ej, det ser altså virkelig lækkert ud, føler jeg. Niklas er kørt til fodbold nu, og Maja og Viola leger lidt, inden at hun skal i seng. Men det er ikke helt det nemmeste at få hende til at sove, efter det er kommet til sommertid. Jeg har en smoothie. Du har lige fået en smoothie. Vil du have en bolle? Nu. Så jeg tror faktisk ikke, det kommer til at ske så meget mere i vloggen. Og op til mor. Vil du gerne op til mor? Ja. Yeah. Ja. Yeah. Jeg vil nemlig sige tak for, at I så med her i den her video, tror jeg. Oj, du var svær at få op. Så tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, vi ses i min næste video. Og I må have det godt, til vi ses igen.